Velkommen alle sammen. Velkommen til Teknologirådets debatarrangement om fremtidens samarbejde med demokrati. Der er meget tale for tiden om de økonomiske udfordringer, vi står overfor i Danmark og i Europa. Og der er en tendens til at antage, at svaret på de udfordringer er en hårdere styring og administration af vores samfund, hvis vi ikke skal tabe konkurrencen med andre lande. Der er en reel risiko for, at vi i vores ønske om at være handlekraftige kommer til at tilsidesætte vores danske demokratiske tradition for at tage os tid til at samarbejde om at finde løsninger på fælles udfordringer. Teknologirådet har de sidste 25 år været med til at udvikle metoder og gennemføre projekter, som har bidraget til at holde det samarbejdende demokrati levende. Fra med den 20. juni, der er vi ikke længere et offentligt råd, men vi fortsætter i stedet vores arbejde som en erhvervsdrivende fond med et almennyttigt formål. Det vil fortsat være vores mål at være en central aktør i både det danske, det europæiske og det internationale landskab, når det drejer sig om at udvikle metoder og processer. Metoder og processer, som kan bidrage til, at politikere, eksperter, interessenter og borgere, de kan samarbejde om at finde fælles løsninger på forskellige udfordringer. Som nævnt, så står vi over for nogle nye udfordringer, og Teknologirådet er og vil gerne fortsætte med at være en del af et nybrud, hvor der eksperimenteres med nye politiske arbejdsformer. Vi er inviteret til debat i dag for at høre forskellige bud på fremtidens samarbejdende demokrati og for at dele erfaringen fra tidligere projekter. Og vi håber, at vi også fremover kan fortsætte debatten og vil meget gerne samarbejde, også om konkrete projekter. Jeg hedder Bjørn Bedsted og er projektleder i Teknologirådet, og nu giver jeg ordet til min kollega, Lars Jacobi, som vil være ordstyrer på resten af. Ja, tak skal du have, Bjørn. Jamen altså, jeg vil også gerne lige tage handsken op og sige, som Bjørn siger, vi står over for nogle store udfordringer, og dem kender vi alle sammen. Der har været nogle sjove år, og nu er de lidt mindre sjove. Altså, der er nogle lidt svære beslutninger, der skal tages. Og som Bjørn også var inde på, så er det som om politikerne har en tendens til måske at centrere magten lidt i de situationer, der skal tages de her svære beslutninger. Men det mener vi ikke nødvendigvis er den rigtige måde at håndtere det på, og det er heller ikke det, man retorisk siger. Der vil man gerne være bygge på solidaritet og fællesskab, og man vil også gerne have noget medejerskab til de svære beslutninger. Og det er jo her, at det her med samarbejde, det kommer ind i billedet. Og det har vi altså nogle bud på fra Teknologirådets side, hvordan man kan lave samarbejdende politikudvikling og dermed komme videre med det her samarbejdende demokrati, og hvordan det kan være en af løsningerne på den også lidt demokratiske krise, vi måske står overfor lige nu. Men hvad det er, vi egentlig står overfor, og hvad det er for en demokratisk udvikling, vi har gang i lige nu, det vil Kasper Møller Hansen fra KU sige lidt mere om.